fredag markeres mange steder årsdagen for våbenhvilen den 11. i 11. kl. 11, der førte til afslutning af 1. verdenskrig i 1918. I den anledning sender DK Syd sammenfatning af rapportager fra markeringen af 100-året for våbenhvilen i 2018, sammen med belysning af tiden op til nu, hvor der er fred og sameksistens mellem Danmark og Tyskland, samt ikke mindst mellem mindretallene nord og syd for den dansk-tyske grænse. Hvad nu hvis resultatet var blevet anderledes i 1920? Det er det spørgsmål, som DK Syd stiller tidligere generalkonsul Henrik Becker Christensen samt historiker og forskningsleder ved Rigsarkivet Hans Jules Hansen i denne reportage. Her giver de deres vurdering af, hvad der kunne være sket, hvis grænsen var blevet trukket anderledes. I denne reportage gensender DK Syd fortællingen om Sydslesvigs Forenings arbejde for det danske mindretal fra 2020. DK Syd taler med forhenværende amtsformand Petra Mohr for Sydslesvigs Forening i Gottrup Amt, som også fortæller om hendes egen relation til det danske mindretal. Jeg hedder Signe, og jeg læser medievidenskab på Aarhus Universitet. Men inden jeg blev optaget på studiet, var jeg frivillig hos DK Syd. Mit navn det er Nikolaj, og jeg er studerende på Aarhus Universitet. Og jeg valgte at tage praktik hos DK Syd. Hej, jeg hedder Kjeld, og jeg er frivillig her i DK Syd. Jeg hedder Jørgen, og har været frivillig hos DK Syd siden 2014. DK Syd er en tv-station, der bringer den væsentlige fortælling fra grænselandet. DK Syd søger frivillige fra hele Sønderjylland, der gerne vil være med til at bringe spændende historier fra grænselandet. Hos DK Syd har jeg været med til idégenerering, været reporter, videoredigering og livestreaming. Det gode ved at være her, det er, at hvis man har en idé, så får man lov til at gå videre med den. Jeg lærer nyt, jeg udvikler mig, jeg udfordrer mig selv. DK Syd er drevet af frivillige fra hele Sønderjylland, der er interesseret i at hjælpe med at bringe spændende historier om blandt andet kultur, politik, samfund og business. Blandt andet har jeg været med til at dække Royal Run i Sønderjylland og var med på selve løbsdagen, hvor vi blandt andet mødte kronprinsen. Jeg har for eksempel været i gang med at lave en udsendelsesrække om fugle i Danmark. Og lige nu er jeg i gang med et ambitiøst projekt, en mini-tv-serie i anledning af dronning Margrethes 50-års regentjubilæum. Så er du fleksibel, passioneret omkring journalistik og tv-produktion, og har gode idéer til, hvordan vi bedst fortæller den væsentlige historie fra grænselandet, så find os på vores hjemmeside dksyd.dk og hør mere.